Jyllands svar på Korsbæk? Nej, ikke på min vagt. Her midt i Jyllands hjerte er vores by i en rivende udvikling og fuld af liv. Og ikke mindst erhvervsliv. Det ved både jeg og Bilglasgruppen, som jeg for nyligt har hjulpet med en skræddersyet finansiering til deres nye domicil lige her i Silkeborg. Og jeg bliver ved med at hjælpe, for jeg bor her nemlig selv. Skift til Spar Nord.